Hun er hjemme, Ole. Nej. Hvad laver du? Min mission, den er jo bare fuldfærd, når du sover. For vi har haft den her snak hver eneste fucking dag, siden jeg var helt lille. Jeg går først i seng klokken 2. Jeg er helt vildt dårlig til at gå i seng om aftenen, og jeg er lige så dårlig til at stå op. Og nu går vi fra sommer til vintertid, og så bliver det hele sikkert endnu værre. Er det mig, der ikke passer ind i samfundet, eller er der en videnskabelig forklaring? Ifølge forskere har døgnrytme og DNA noget med hinanden at gøre. Vi har alle sammen en døgnrytme, men din behøver ikke nødvendigvis være i synk med min. En døgnrytme, den bliver sat ud for søvnens midtpunkt. Det betyder, at hvis du går i seng omkring kl. 23 og stopper kl. 7, så har du en almindelig døgnrytme. Det betyder, at din søvns midtpunkt er midt om natten, og så er du A-menneske. A-mennesker har en døgnrytme på 23 timer, og derfor er de ikke særlig fleksible. Det betyder, at man får lige meget søvn, om det er weekend eller hverdag. Men derfor er du sikkert heller ikke helt tilfreds med, at vi går fra sommer til vintertid nu. For selv en enkelt time kan ændre dit søvnmønster fuldstændig. Er du B-menneske, så ser det helt anderledes ud. Din døgnrytme er mellem 25 og 27 timer, og derfor er din søvns midtpunkt også noget senere end A-menneskets. Men det er altså ikke nødvendigvis en god ting, for det betyder, at du sover igennem i weekenden, og når du så kommer tilbage til hverdagen, så føles det, som om du er en zombie. B-mennesker har det faktisk rigtig hårdt, for hvis du har en lille smule forskudt døgnrytme, så kan det føles, som om du har jetlag hver eneste dag. Det er fandme stramt. Den slags jetlag bliver kaldt for social jetlag. Altså når du får jetlag af samfundets døgnrytme, og ikke af en fed ferie til Thailand. Men det er altså det samme. For at forstå døgnrytmer, skal vi kigge på kroppens vigtigste indre ur, som er en klump af neuroner, som sidder i hjernen. Jeg kan ikke udtale navnet, så jeg regner med, at det kommer til at stå et eller andet sted heroppe. Den her klump sender signaler til koglekirtlen, som pumper melatonin ud til kroppen. Melatonin bliver også kaldt for søvnhormonet, og bliver udsendt, når det bliver mørkt. Og det er det, der gør dig søvnig. Har du en normal døgnrytme, altså en A-menneskerytme, så sker det her omkring kl. 21. Det starter en kædereaktion. For kl. 22.30, der lukker din tyktarm af, og det er altså det, der gør, at du ikke lige pludselig skal op og skide midt om natten. Klokken 4:30 om morgenen falder din kropstemperatur til det laveste, og klokken 7 stiger din hjerterytme til sit højeste. Alt det her betyder, at du er allermest frisk klokken 10 om formiddagen. Men er du B-menneske, sker de her ting meget senere på dagen. Her kommer den gode nyhed. Ja, den er måske også en lille smule deprimerende, men den tager i hvert fald ansvaret fra dig, hvis du er B-menneske. For forskere har nemlig fundet ud af, at dine gener spiller ind, for du mangler måske en mutation af et gen, der er i neuronklump. Det er den mutation, der gør, at A-mennesket kan holde en 23 timers døgnrytme. Så det er altså ikke kun din egen skyld, hvis du ligger og ser taxa til klokken 4 om natten. Hold kæft, hvor er taxa, Michael. Det var lækker. Men derfor er det altså stadig super vigtigt, at du ændrer dit søvnmønster. For når du sover, så skal din hjerne ikke lige så meget, som når du er vågen. Så kan den koncentrere sig om andre ting. For eksempel styrke immunforsvaret, regulere appetitten og lave informationer i hukommelsen. Søvn er faktisk så vigtigt for kroppen, at mangel på søvn er koblet sammen med hjertesygdom, overvægt, depression og tidlig død. Du skal selvfølgelig ikke gå herfra med rande under øjnene og en dødsdom, så du får lige et par søvntips mere på vejen. Er du B-menneske, så er det en god idé at sætte en alarm, der fortæller dig, at du skal gå i seng. Og det gælder altså også i weekenden. Så undgår du social jetlag. Hvis du er et af de A-mennesker, der bliver hårdt ramt og skiftet til vintertid, så kan du stille og roligt i ugerne op til gå tidligere i seng. Uanset om du er A- eller B-menneske, så skal du holde mobiltelefonen ude af soveværelset. For det er nemlig bevist, at det blå lys fra skærmen er med til at forhindre udledelsen af melatonin. Og så falder du altså ikke i søvn. Hvis der er et eller andet, du godt kunne tænke dig, at jeg undersøger, så kan du skrive det i kommentarfeltet. Og husk lige at like og subscribe. Så går vi lige hjem, Ole, ikke også? Det er godt. Og tak fordi du så med.